Hej, jeg hedder Else Katrine Friis, og jeg har virksomheden Friis Solutions, hvor jeg laver konsulentydelser inden for projektledelse. Jeg startede på det her forløb i sommer, hvor jeg havde besluttet mig for at lave en relancering af min forretning. Og jeg var til et arrangement med Bering og Søgaard, hvor Kasper og Jeppe ramte mig præcis ned i den måde, man kan få den bedste hjælp på. Hvad kan man egentlig gøre? Så derfor så startede jeg. Og noget af det bedste, jeg har fået ud af det her forløb, det er at bevare den positive tilgang til det, man laver. Tro på sig selv, tro på det, man kan, og hele tiden kigge fremad. Det synes jeg, at de er rigtig dygtige til, og jeg får super meget hjælp af Jeppe, når jeg sparer med ham personligt. Så hvis du går og tænker, er det nu noget for mig, så vil jeg sige, gør det. Jeg er sikker på, at jeg var ikke kommet dertil, hvor jeg er i dag, hvis ikke jeg havde fået den hjælp, jeg har fået gennem Jeppe og Kasper. Så til bare at komme i gang.